Advarsel. Helt på sin plads. Til, jeg tror, det er Sigurd, det er Sigurd Christensen. Flemming Andreasen, som var ved at sende den i nettet, og så ind på stregen, så måtte Sigurd Christensen, der følte han sig foranlediget til at tage hænderne til hjælp for at parere forsøget. Og dermed straffespark og advarsel. Allan Simonsen sparker straffesparket. Ingen tvivl om den sag. 1-0 til Vejle. Her var der spillet 29,5 minut af første divisionskampen på IKAST Stadion. Der har ikke været meget at glæde sig over for de, jeg vil tro, 4.000 tilskuere her på IKAST Stadion. I billedet har vi Allan Simonsen, målscoren, Vejle i angreb. Men der har ellers ikke været meget. Ja, der er det Henrik Risum, så skal det være der måske til 2-0 til Vejle. Ja, der er chancen, der er målet. Det var Jakob Svinggaard, tror jeg, der fulgte op inden foran. Ja. 2-0 til Vejle her, hvor der er spillet 29 minutter af anden halvleg. Nej, det var Flemming Andreasen, den tidligere IKAST-spiller, der bragte Vejle foran med 2-0 på dette opspil i højre side. Og lige så overraskende som målet faldt i første halvleg, ja, lige så overraskende faldt det her i anden halvleg på en Vejle kontra. Meget typisk i det hele taget for kampens forløb, i det Vejle i udpræget grad har pakket sammen i eget forsvar, garderet sig meget sikkert og hårdt med tætte opdækninger, og så lynhurtigt er kommet ud af hulen, ud af hullerne, med hurtige og til tider lidt biske kontraangreb, som det der altså her gav resultat, nøjagtigt næsten på samme tidspunkt som i første halvleg med målscoring ved Flemming Andreasen. Og altså her, hvor der mangler cirka et kvarter af kampen på IKAST Stadion, Vejle foran med 2-0. Tilbage til studiet i Odense. Og så på nogenlunde samme tidspunkt i anden halvleg af Flemming Andreasen. Og meget har der ikke været at glæde sig over for tilskuerne her på IKAST Stadion. Hjemmeholdet har været temmelig tamt, har haft meget, meget svært ved at sætte sig igennem og komme igennem Vejles kompakte forsvar, hvor man kører med 5 mand på midtbanen og 3 i den bagerste forsvarskæde, og hvor der har været lavet meget, meget tæt opdækning af IKAST normalt farlige frontløbere, Ove Hansen og Claus Randlund, som for kort tid siden blev skiftet ud med Jens Madsen, spilleren vi så med nummer 5 på ryggen. Her er det nummer 7 i Sigurd Christensen. Nej, Claus Granlund blev skiftet ud for 5 minutter siden. Han var heller ikke kommet til mange chancer, og i stedet er det altså Jens Madsen med nummer 5, der er kommet ind. Og det er hans første kamp i godt et halvt år, efter at have været skadet. Muropdækning af Vejle her, hvor IKAST har frispark, og det formentlig bliver Johnny Hansen. Han står sammen med Sigurd Christensen, nummer 7 ved bolden. Vi kan ikke se ham i billedet, men han kommer her og klapper til. Glimrende skud, som Peter Kær, Vejles udmærkede målmand, får pareret. Nok IKAST bedste forsøg i denne her kamp. I det hele taget har Johnny Hansens langskud. Der har ikke været mange af dem, men hans langskud har været det bedste IKAST har kunne byde på i denne match. Og her har vi netop Johnny Hansen. Også IKAST topscorer. 3 mål har han scoret i denne sæson. Og ved siden af ham, Vejle målscorer Flemming Andreasen, manden der gjorde det til 2-0 efter 29 minutter i anden halvleg. Så Johnny Hansen igen som IKASTs angrebsstarter. Det går lidt langsomt. Det har også været kendetegnende for hjemmeholdets indsats i denne match, at spilopbygningen har været for langsom, for omstændelig, med det resultat, at Vejle altid stort set har fået tid til at organisere sit forsvarsspil. Nummer 17 her er det Torben Sangil, en af Vejles udskiftningsspillere. Han kom ind, da der var spillet 79 minutter, som afløser for Brian Steen Nielsen, som på fortræffelig vis havde dækket Claus Granlund op og ikke givet IKAST farlige frontløber nogen chance for at komme til orde. Og da så Granlund blev skiftet ud, ja, så kunne Vejle-træner Ole Fritzen også tage Brian Steen Nielsen ud efter veludført død. Indkast til Vejle. Dem har der været mange af undervejs. Alt for mange bolde er røget ud over side og baglinje i denne lidt triste første divisionskamp, som slet ikke har levet op til det, vi tidligere her i TV2 har kunne vise for IKAST Stadion. De husker måske, ja, så er der en chance her til Jakob Svinggaard. Vejle kommer udenom målmanden, men der kommer Ejner Rabeck på tværs og får ekspederet bolden ud af farezonen, og så dommer Søren D. Sørensen frispark til IKAST for det der benspænd, som Jakob Svinggaard begik. Ja, denne pludselige chance til Svinggaard, det har egentlig været karakteristisk for Vejle-spillet. Lige pludselig er man ude af hullerne,
overlæst af Ikast, som er kommet en anelse for langt frem, og så er man farlig, rigtig farlig på sine kontrarer, og det har altså givet mål to gange. Første gang ved Simonsen, som vi har i billedet her, Vejles 36-årige anfører, som trods alderen har været en af de bedste rent spillemæssigt hos Vejle og på banen i det hele taget. Så en ny tilbagelægning. Henrik Risum, Vejles U-landsholdsspiller, holder på bolden. Østjyderne i de røde trøjer har ikke travlt. Foran 2-0. Nu skal den bare bjerges hjem. Denne sæsons tredje udesejr. Tidligere er det jo blevet til sejr på 2-1 over 1913 i Odense for to uger siden. Og 1-0 over Brønshøj i København. Så et skud, som ikke er nogen opgave for Ikasts målmand og anfører Mogens Krogh. Bolden til flittige Johnny Hansen. Men snyder Jan Larsen. Og indkast til Vejle. Og det er altså problemet for Ikast. Alt for mange tværafleveringer. Alt for svært ved at komme frem. Komme igennem Vejles kompakte forsvar. Og det kan altså også skyldes, at man har brugt fløjerne for lidt. Det er jo det samme, man kan se hos Vejle her. Alt for meget kører ind i gryden på midten, og det kommer der ikke meget ud af. Men her er en mulighed. Simonsen skidt afleveret. Så igen bolden ind på midten. Sigurd Christensen. Brug nu fløjerne. Det er der er bedst plads. Johnny Hansen. Vejles målmand Peter Kjær gør comeback efter en måned med en skulderskade. Den pådrog han sig den 16. april mod AGF. Han har siden været afløst af Bøje Harpekost, men er altså nu tilbage i Vejle-målet. Og her på Ikast Stadion har Peter Kjær gjort det glimrende. Det har primært været langskud, han har skulle tage sig af, og det har han gjort med stor autoritet. Og i de tilfælde, hvor det har knebet lidt, ja, der har forsvaret hjulpet ham med at få ekspederet reposterne af vejen. Så har vi Jens Madsen, afleveret der bagud. Johnny Hansen. Og målspark. Nej, nogen stor fodboldoplevelse har det ikke været. Publikum er også så småt ved at udvandre. Lidt skuffet over hjemmeholdets pover indsats. Men formentlig også skuffet over, at Vejles ellers så talentfulde mandskab ikke har produceret mere offensiv, mere satsning på en sejr. Okay, de får en 2-0, men det har altså været ved at lure Ikast mere end på at spille flot fodbold. Allan! Vejle har til denne kamp heller ikke fået Prem Elkjær klar. Han er her på stadion, men meldte allerede i går fra til sin sæsondebut. Godt nok er han i orden efter den akillessenoperation, han fik i december måned. Men 10 dages træning, hård træning, intensiv træning på hårde baner, har sat sine spor på den 31-årige angribers ben. Han er lidt øm og lidt træt, og vil derfor ikke tage risikoen for en ny skade. Og når ja, så er der jo også det her med forventningerne. De er jo store til en Prem Elkjær, og så hellere at vente en uge mere, og så være helt frisk og være klar til at indfri de store forventninger, der stilles til ham. Og brug for det kan Vejle også godt have. Det er ikke det angrebsspil, man tidligere har set fra jyderne, der er blevet præsteret her på Ikast Stadion. John Larsen, Vejles landsholdsspiller, op til Carsten Pedersen, en af de bedre på Vejles hold. Men en af de utallige afleveringer, som ikke har nået sit bestemmelsessted. Og så bolden til Ove Hansen. Han har ikke fået mange chancer, men nu er den der. Men Peter Kjær forklarede nok en gang. God chance her til Ikast.
til Ove Hansen, som ellers har været dækket meget, meget tæt op af Lars Rud. Men her slap han altså fri, men måtte desværre se sit udmærket forsøg klaret af Peter Kjær. Kampen kører på overtid nu. Godt 46 minutter er der spillet, faktisk næsten 47. Og så lyder, nej, det var ikke slutsignalet, det var et frispark til Vejle fra dommer Søren D. Sørensen fra Tostrup. Han har uddelt tre advarsler for grove taklinger, og så lyder slutsignalet. Og man kan høre, hvor vi vendet op her på IKAS-stadion, hvor drengene nu vælter ind for at få autografer. Det er primært Allan Simonsen, målscoren. Men kendskærningen er altså 2-0 til Vejle her på IKAS-stadion, hvor omkring 4.000 tilskuere overværede kampen.